Jeg tror ufejlbar, min herre, at han elsker mig af hjertet. Så vidt det er muligt for en vankelmodig sjæl. Ak, kan det dog passe, at man skal høre på sådan bebrejdelser efter så store vise troskabsprøver? Så er der Holberg i Simonsens Have i den gamle by i Aarhus. Det er teaterselskabet PSV, der står bag, og stykket De Usynlige opføres i uge 28, samt i det meste af uge 29. Men først til stykkets debutinstruktør Morten Hede. Han fortæller her lidt om handlingen. Forestillingen De Usynlige handler om Harlekin, som er tjener hos sin herre, der hedder Leander. Og Leander, han bliver forelsket i en kvinde, som er meget fornem, og som har taget maske på for at afprøve hans kærlighed til sig. Og det bliver Harlekin, altså Leanders tjener, meget, meget fascineret af den her store, fine kærlighed. Så han slår op med sin kæreste, forlovede Columbine, for at drage ud og finde en anden maskeret kvinde, fordi den måde at være forelsket på, den må jo være finere, synes Harlekin. Og så træffer jeg Laura Klint, og Laura, hvad spiller du i stykket? Jeg spiller Leanders Usynlige. Og hvordan har det været at spille Holberg? Det er rigtig sjovt. Jeg har været med faktisk i mange år, siden 2007, hvor jeg har spillet alle mulige, især Pernille-karakteren, i mange forskellige stykker af Holberg, så det elsker jeg bare. Men hør, Harlekin, der er sket mig en frygtelig ulykke siden sidst. Ja, den ring, som jeg havde... Men der hører jeg en komme. Det er uden tvivl hende. Stil du hen i en krog og se an udfaldet. Jamen, jeg synes, det er fantastisk. Det er en stor udfordring. Der er mange sådan fremmede ord og sjove ordstillinger og sådan noget, man skal lære. Men efterhånden, så synes jeg, det er fantastisk. Harlekin og Columbine falder lidt uden for, hvad Holberg ellers normalt bruger af karakterer. Fordi normalt så ser man Holberg-karaktererne meget som de samme. Der er rigtig mange forestillinger, hvor der er en Pernille med. Der er rigtig mange forestillinger, der er en Jeronimus med, eller en Leonora med, og en Leander. Men Harlekin og Columbine, de er jo lånt fra den italienske markedsteaters tradition, Commedia dell'arte, og som vi i dag kender fra pantomimerne i Tivoli og på Bakken. Og så er vi kommet ind i sminkerummet. Om teaterselskabet PSV fortæller Laura Klint Nielsen. Det er en forkortelse af pulcra semper veritas, som betyder, sandheden er altid smuk. For det synes man i 1700-tallet. Det var lidt et Holberg-motto, og derfor har vi taget det op igen. Teaterselskabet er faktisk 20 år gammelt i år. så vi skal holde jubilæum her til efteråret. Det blev startet på Aalborg Katedralskole, og så har det bare kørt lige siden her i Aarhus. Jeg tror, det har været i Aarhus i 10 år, men jeg er ikke helt sikker. Måske mere. Og vi går så op i det med at spille ligesom dengang, og kostymerne skal være ligesom i 1700-tallet, og det er faktisk meget ligesom et rigtigt teaterselskab fra 1700-tallet. Jeg har ikke vidst, hvordan jeg skulle fordrive tiden, så jeg har taget fat på min lut. Jeg har forsøgt at gøre vers, men alt forgæves til hun. Min søde smørblomst har hele tiden stået for mine øjne. Ej, min herre, det ord smørblomster er meget gement og skuer i mine ører. Apropos, han lovede et udskrift af sit poetiske vers. Ja, jeg har taget det med for at overlevere det i hendes elfenbens hænder. Det med at spille skuespil, er det noget, du sådan kunne tænke dig at komme til sådan rent professionelt på et tidspunkt, eller? Nej, det tror jeg ikke længere. Altså, jeg har mange andre ting, som jeg bruger min tid på, men altså, jeg tror, jeg vil holde det som en hobby. Og her ses souffløren Amalie på arbejde. Det har været meget interessant. Jeg har selv spillet forestillinger hernede i teaterselskabet, altså de sidste to Holberg-komedier, vi har spillet, har jeg været med i som skuespiller, så det har været meget spændende at prøve at være instruktør den her gang, fordi man skal passe på med ikke at komme til at instruere skuespillerne på den måde, man selv ville have spillet det, men lad dem spille på den måde, de vil spille deres karakter på. Der spilles alle dage kl. 19.30. Mad kan købes, og madkurv kan medbringes. Dog skal drikkevarer købes på stedet. Hvilken pølsesnak.
Ja, alt, hvad fattig folk siger, er pølsesnak. Jeg svæver dyrt på, at jeg ikke fatter et ord af, hvad du siger. Jeg har da heller ikke sagt det i den henseende, at herren skulle fatte det. Vi lægger meget vægt på, at kostymerne og i det hele taget den måde, vi spiller på, at man spiller med ansigtet ud mod publikum og meget sådan karikeret i sin måde at være på, at spille på. Og kostymerne i særdeleshed lægger vi vægt på, at det er så tæt på 1700-tallets tradition, som vi overhovedet kan komme. Og det er jo meget utraditionelt, når man ser Det Kongelige Teater opsætte Holberg og Jeppe på Bjerget for eksempel. Så er det alligevel med en snært af naturalisme, eller i hvert fald realisme. Og det prøver vi at holde os helt fra. Stat op og lad mig omfavne jer. Jeg er så lykkelig, at jeg ikke ved, om jeg drømmer eller er i live.